kommer jo af en pilotfamilie, jeg har altid været fascineret af at flyve. Og også, jeg har været med min far ude at flyve, og med min storebror over i simulator og sådan noget. Altså, når jeg sejler og har sejlene op, og motoren er slukket, og man sejler med vinden, det er sgu egentlig lidt den samme følelse, jeg får, som når jeg sidder her og spiller, og det hele det kører. Det her det er jo vores cockpit. Du har en masse ting, der hele tiden skal være styr på, og det skal være på bestemte tidspunkter. De her knapper skal være trykket ud på et bestemt tidspunkt, det er på et andet, og du styrer det hele herfra. Du styrer med fødderne også. Jakob er uddannet organist fra Musikkonservatoriet og har sejlet det meste af sit liv. Han elsker eventyr og er altid klar på en udfordring. Jeg har pisse svært ved at koncentrere mig i længere tid ad gangen. Især hvis det er noget, der ikke interesserer mig så meget. Hvis det er bogholdning, regnskab og sådan noget, det kan jeg slet ikke. Så jeg er ikke en nørd. Jeg elsker ikke at sidde og nusle med ting og sådan noget, men også når jeg skal spille over, jeg spiller altid højere, end jeg må, eller end jeg skal, og det skal bare være større og vildere og sådan noget. Og det er svært, fordi man føler jo noget, når man sidder her, og den følelse, man får, når man sidder her, den skal man give afkald på. Det er den der følelse af, når du har lært et nyt stykke, og du synes, at nu spiller der, så nu har man fået skoven under det. Det er rigtig fedt, og så begynder man at lære det udenad, og så føler man bare, at man er en del af det her instrument her. Og det kommer jeg til at savne. Det, jeg har fundet ud af nu med det her projekt, det er, at det kommer ikke uden en pris. Og det her, det er en af priserne for at tage afsted. Og jeg synes ikke engang, det er den værste pris at betale. Den værste pris, det er altså venner og familie og alle de oplevelser, der også ligger herhjemme. Men det her, det er helt sikkert, når jeg sidder her lige nu, så gør det ondt. Altså det gør en alt at skulle sige farvel til det. Det synes jeg. Det er bare med de øjeblikke, jeg stiller lige ud over det hele. Altså dig. Jakob har nu været ombord på Atlas i 8 måneder. Kent, som han ejer båden med, og Kents kæreste Anne-Sophie er taget hjem til Danmark. Og Jakob er nu kaptajn med det fulde ansvar for Atlas og hele dens besætning. Vi skal hente vand, fordi vores watermaker virker ikke. Hvis vi møder nogle lokale, ikke? Jeg vil faktisk godt tænke mig lige at få bekræftet, at man kan drikke af hanen. Bare så vi ved, at vi har fundet den rigtige hane. Det kunne lige passe, der er 2, hvor den ene den dør man af. Insisteret dør. Ja. Dybt. Man kunne bunden? Ja. Sådan der Stine. Er det kun sand? Yes, det er så fint. Husk at skylle alle dunkene godt inde, ikke? Jo. I gider ind. Christoffer. Det var luksus, det der var. Han bliver så forkælet. Skal jeg skubbe dig lidt ud? Nej, det er okay. Okay, I vifter bare med armene, jeg holder øje med jer. Det er en af de ting, som trækker tænder ud. Fordi at hvis ikke vi har en watermaker, så skal vi begynde at planlægge vores togt efter at finde ferskvand i land. Og det kan man sagtens, og det er egentlig bare et spørgsmål om tilvænning og planlægning, men det er selvfølgelig rart at kunne tænde for en maskine på båden, og så kommer der vand i tanken. Er du fyldt den herovre? Ja. Jakob og gæsten Martin forsøger at fejlfinde på watermakeren, mens den øvrige besætning henter vand på land. Så alt hvad der er her, det går igennem pladen, ikke? Yes. Og så ud på den anden side, hvor det så er løjet. Det ser lidt ud som, der er ligget noget skidt der længere. Det kan godt transportere noget strøm, der gør, at den sikring, der var der, sådan en lille glassikring, den måske er eksploderet på grund af det. Det er sgu spændende. Det har faktisk været rigtig, rigtig rart at stå med ansvaret alene nu. For tiden den var også moden til, at de ting, som jeg har lært, skal jeg ud og bruge selv. Selvom jeg var kaptajn på togtet for enden der også, så er det bare sådan rent ledelsesmæssigt, er det bare sværere at lære, hvis man er 3 om at tage beslutningerne. Du kan bare dyppe de der bananer i vandet. Banan? Eller noget af del af et får. Ser det klamt ud, det der? Nu skal du lige have den på deroppe. Ja. Det gik sgu da meget hurtigt. Det går sindssygt tjept, så lad os bare få fyldt hele tanken. Ja. Nu må I bruge en sten. Nej, I skal lige gøre dem rent, inden de kommer op. Ja, der skal ikke grus ombord. Skal jeg give dem lidt gas? Kunne du se, at vi stod sådan Ja. Nå. Vi kunne godt se, at jeg allerede var begyndt at sætte dunke på stranden derinde. Nå, fint. Og det er nice, det går så stærkt. Ja. Det er et godt sted at ligge til her for langturssejlere. Når man sejler rundt, som vi gør, mellem lokalsamfund og små øer, er den bedste løsning at fikse tingene selv. Men det kan være godt at få et råd med på vejen. Yeah. But look at it once again, then maybe if I have a question I can ask you.
Jeg tror ikke, han ved mere om Martin i hvert fald, men nu må vi se. Men hvis vi bare stiller alle dunkene der, så er de lige klar til at hælde op. Bananer? De ser sikkert voldgode, de bananer der. For at fylde de 2 vandtanke, der tilsammen indeholder 1000 liter, skal der hentes vand nogle gange. Man ser, hvor vi er henne. Jeg tror, hvis de sad derhjemme og fik at vide, at de skulle til fransk Polynesien på en båd, og de ikke har fået noget at vide om dykning, jamen så ville de bare tage alle de oplevelser, der er på land, og det har de også gjort. Og mens Martin og Jakob bakser videre med watermakeren, er der også tid til lidt sjov på land. Okay, Martin. Jamen, jeg skal lige op og tænde for generatoren. Okay, Martin, jeg sætter strøm til. Sætter rød til nu. Den er til. Jesus! Okay, har du stoppet den igen? Ja, jeg stoppede den. Fedt. Der er noget, der lykkes nu. Godt arbejde, du. Kraften er i år. Georg Gerløs. Det kører sgu. Ja, det er skønt. Vi har været simpelthen så heldige med de folk, der har været herude. Der er ikke et eneste menneske, som jeg har noget at klemme overfor, der har været herude, og så bliver det fedt. Når man lærer alle de mennesker at kende, vi har haft så mange forskellige mennesker med. Nu har vi en med her på det talk, som har brugt, jeg ved ikke hvor lang tid på at studere sæbebobler. Og vi har en medicinal forsker også, og det er simpelthen så spændende at sidde og snakke med de folk. Så har vi Ole med, min gamle klassekammerat, som jeg ikke har set i 10 år, som har spillet heavy metal på ungdomshuse i Østeuropa de sidste mange år. Og det er sådan noget, det får man ikke derhjemme. Det skal gerne være en lidt hård kniv. Kommer op, så er der en, der skal hælde noget galt på den. Det tror jeg ikke er mig. Det kan jeg godt gøre tanken for dig, Karla. Det kan Jo, Carla, det kan du godt finde ud af. Det er også Du har det samme projekt, det her. Jo. det for jer. Ja, men det synes jeg, Carla er imponeret, ikke? Når den kommer højt. Det er spændende, hvad det er, hva'? Er det hård? Go! Hey, det er spændende, hva'? Har vi nogen idé om, hvad det er? Ja, så kan man bare tage lidt af farten af igen. Kommer her. Det er godt, Ole, det der. Det er godt. Hvad er det? Den er der noget. Jeg kan ikke se, hvad det er. Den er der. Den er meget lys i det. Den er ikke så langt væk, Ole. Det er bare det svin ind her, Ole. Er der med? Ja, tak. Jeg skal gå. Den skal bare hives hjem. Den kommer nu. Kommer nu. Ja, tak. En tug. Ej, hvor er det vildt! Yes. Flot! Hvor er den flot. Hey. Okay, de skal bruge kniven, de slår lige ihjel i stedet for, den er ikke åben mund. Vi skal lige have den der krog ud. Karla, det må du lige tage. Giv den lidt lige nu. Ja, krog ud med den. Kæft, det var træt, den tog, da den kom op. Den havde intet at give. Intet, nej. Der skal jo være en på båden hele tiden, og når der er, især på sådan et top, hvor vi ikke har fået dykket, jamen så tager besætningen typisk i land, og det er lige et frirum for mig, hvor jeg lige kan være på båden. Jeg kan tage klaveret frem og sidde og øve mig, uden at jeg skal tænke på, om folk synes, det lyder dårligt eller noget som helst. Så det der er fedt, det er at kunne tage de ting herud, som man godt kunne lide at lave derhjemme. Det er rigtig rart, når dingien den er sejlet, og man er alene på båden. Og så fordi man har vendt sig så meget til at være sammen med folk, så går der ikke særlig mange timer før, at man egentlig tænker, gud, hvor er jeg stille. Og så kommer folk tilbage, og de har haft en fed oplevelse, og så er det sgu bare dejligt at se folk igen. Og når man har været herude noget tid, så finder man ud af, at dykningen og land og omgivelserne og sådan noget, det er rigtig flot, og det er nogle fede rammer, men det er de ting, der foregår her på båden, der er det, man tager med hjem, det der betyder allermest. Og det har været en kæmpe oplevelse, og jeg er allerede nu ved at tænke, at der er for kort tid til, at jeg skal hjem, selvom der er 10 måneder endnu. Også gang ind herinde. Prøv at se, hvad der står på siden af den. Det er fandme lækkert træarbejde, det der. Ja, han har lavet den helt på bunden. Oles store tun er skåret til bøffer, og der er lagt i støbeskeen til en hyggelig aften på Atlas. Det er ikke bare lækkert tun, for der er friskfanget af Ole.